Hej, jeg hedder Niklas. Jeg laver en fodboldblog sammen med min ven, Nøje, som står og filmer lige nu. Så vi vil lægge en video ind i løbet af noget tid, og så vil vi prøve at se, hvordan vi træner dagligt, og hvordan vi udvikler os. Hej, mit navn er Nøje, som var kameramand lige før. Som sagt, så vil vi bare lave nogle fodboldvideoer om, hvordan vi træner. Og så vil vi give jer nogle fede fif til, hvordan man kan lave nogle fede finter ude på fodboldbanen. Nu er vi kommet til vores første finte. Vi kalder den for 8-tallet, men nok andre, der kender den som en anden ting. Første trin, det ser sådan her ud. Fod over, og så den anden fod over. Det kan du bare stå og blive ved med at gøre rundt om bold. Væk fra dine modstandere, så gælder det om at have fart på lige så snart du løber. Så det kommer til at se sådan her ud. Det kan du så sagtens gøre uden bolden, hvor det er sådan, du bare kan øve dit løb. Okay, det var dagens øvelse. Vi starter lidt i lette trin, så det er måske derfor, der ikke kommer sådan en vildt svær øvelse at starte. De så med, og husk at like, subscribe eller dernede, og skriv en kommentar, hvad I gerne vil have, vi skal lave, så på en måde kan I gøre jer bedre. Ja, skriv noget i kommentaren, hvad for nogle finter eller øvelser I godt vil have, vi skal lære jer. Vi skal nok sagtens finde ud af at lave dem. Men ellers så vil vi bare blive ved med at lave videoer. Det her, det var vores første video. Og tusind tak, fordi I så med på den. Ses. Like og subscribe. Skriv en kommentar. Der. Ingen diskal. Dislike.